Der var jubel både på og uden for banen. Da håndboldkvinderne fra EH Aalborg fredag aften spillede sæsonens første betydende kamp. I pokalturneringen havde aalborgenserne nemlig besøg af stjernespækket Nykøbing Falster håndbold. Og dermed var der en sød duft af håndbold på øverste niveau for hjemmeholdet. EH Aalborg sluttede nemlig sidste sæson som nummer 2 i 1. divisionen, og dermed missede de oprykningen. Men på trods af hård fight og gode takter af de undertippede nordjyder, så blev det dog i sidste ende en sejr på 36-28 til holdet fra Falster. De er bare sindssygt dygtige af kontraspil, og det betyder også, at der er sindssygt mange angreb, fordi 36 var lukket ind, og også meget. Men at lave 28 mod lige hold, er vi super tilfredse. Med nederlaget er NFH videre til pokalturneringens kvartfinale, mens EH Aalborg nu kan koncentrere sig om sæsonens helt store mål. Ja, vi har ikke niveauet i år til at være med i ligaen, men vi har helt klart niveauet til at spille om oprykning i første division. Og det er det, der er målet for den her sæson. Så det er det, vi skal, og det er det, vi skal arbejde hen mod.